Tit og ofte så taler vi HR-folk og ledere om, hvordan vi motiverer medarbejderne. Hvad er det, der gør, at det er så svært nogle gange? Hvad er det, der gør, at det er nemmere andre gange? Jeg tror, forskellen det er den indre drivkraft. Og hvordan kan vi som ledere skabe de bedste rammer for selvmotivationen? Det kan vi ved at give konstruktiv feedback, ved at rose, ved at anerkende og ved at give information. Det virker så simpelt, og alligevel er det svært. Jeg er så heldig, at jeg selv kan finde min indre drivkraft frem, og dermed er jeg selvmotiveret. Jeg har en bred HR-erfaring med et solidt fundament i den finansielle sektor. Jeg er generalist med stor evne og lyst til at fordybe mig i de enkelte opgaver. Jeg er god til at slibe saven og dermed blive en bedre udgave af mig selv. Det gør jeg f.eks. ved at uddanne mig, ved at være sammen med familie og venner, f.eks. tage en tur i sommerhuset, eller ved at rejse nye og spændende steder hen. Det er vigtigt for mig at være med til at nå de forretningsmæssige mål. Lederudvikling, kompetenceudvikling, ansættelse af de helt rigtige medarbejdere er vigtige elementer i den proces.